I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi får pyntet vores Let's Christmas sweater fra Petit Knit med kædesting. Og det første jeg gør, det er at lægge min sweater helt fladt på et bord, og så skal jeg altså beslutte, hvor jeg gerne vil have, at den her ranke af kædesting skal ligge henne. Så jeg tager mit garn, og så begynder jeg at lægge det på der, hvor jeg gerne vil have det, og så har jeg rig mulighed for at rette det til, inden at jeg går i gang med at hækle dem fast. Når jeg så har lagt det her garn op, som jeg tænker, at det skal se ud på min sweater, så kan man jo begynde at smide et par pomponer på og se, om man stadigvæk er tilfreds med, hvordan det ligger. Og når vi så er helt færdige og har udtrykket, som vi gerne vil have, så skal vi jo huske, hvordan det ligger. Så det man kan gøre, det er, at man kan tage et billede af det. Man kan måske lave nogle små markeringer med markører til at hjælpe en med at huske, hvordan man gerne vil have det her forløb skal være. Så fjerner vi det hele igen, og så går vi i gang med at hækle de her kædesting. Jeg har nu fundet min hæklenål frem, og det garn, som jeg gerne vil lave de her kædesting med. Det første jeg gør, det er, at jeg går ind der, hvor jeg gerne vil have, at stingene skal starte med min hæklenål. Sådan der. Og heromme på vrangsiden, der griber jeg så fat om mit garn og trækker det med igennem her. Heromme, der har jeg min garnende, som jeg skal hæfte senere, så den holder jeg lige lidt fast på her. Og så har jeg garnet her, der hører til min garnnøgle, som er det garn, jeg skal arbejde med. Og de her sting, vi laver, der skal vi jo overveje, hvor lange vi gerne vil have dem. Og de skal selvfølgelig være lange nok til at række hen til der, hvor vi stikker hæklenålen ned næste gang. Så jeg hiver lige lidt ud i det her, og sætter min nål ned, der hvor jeg gerne vil sy hen til, eller hækle hen til. På vrangsiden griber jeg fat om mit garn, og trækker det med igennem. Så har jeg 2 lykker. Den her, jeg lige har hævet op, hiver jeg med igennem den første lykke. Sådan der, så har jeg altså lavet det første sting her. Igen så hiver jeg ud, sådan så at stinget får den længde, som jeg gerne vil have, og sætter nålen i, hvor jeg gerne vil fortsætte hen. Griber garnet på vrangsiden, og hiver det med igennem. Sådan der. Trækker det nye sting igennem det gamle. Og nu har jeg altså 2 sting liggende her. Man skal selvfølgelig hele tiden holde øje med, hvor lange man synes ens sting skal være. De må gerne være lidt ensartet. Og så skal man holde øje med, at man ikke får lavet dem for stramme i forhold til, hvor at man stikker nålen ind næste gang. Så et godt trick, det er at lige sådan sætte den ind og se, om stinget passer. Skal det løsnes lidt? Og så gå ned i sit arbejde. Grib garnet på vrangsiden. Træk det med igennem. Og den nye lykke skal trækkes igennem den gamle lykke. Sådan der. Og sådan fortsætter du altså i dit arbejde her med at lave de her kædemasker.